at vi ligner faktisk nogen, jeg kender, unge i Danmark. Er det ikke rigtigt? Mit navn er Anders, og min familie og jeg bor i Etiopien. Jeg arbejder med unge i Addis, storbyunge. De er utroligt seriøse, bygger deres liv på Jesus, men de er også på vej. Alt er ikke bare lysrødt, de har også rod i livet. Min opgave er at snakke med dem, forstå dem, elske dem, dele Jesus med dem. Vil du tage del i det? Støt arbejdet blandt Etiopiens unge.